Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Fortnite, og vi laver en challenge. Så... Ja. Yeah. Du snakker meget hurtigt. Hej yeah. Allesammen, og velkommen til den her video. Jeg er med igen, og igen, og igen. Og igen. Ja, men... Og i dag, der skal vi køre grå loot only, eller et spot challenge. Som det lyder. Vi må kun loot fra ét spot, og så må vi ikke tage noget andet loot. Så. Ja. Ja, det er nok lige du så meget. Jeg håber, I har en god dag. Og I skal huske, og I skal virkelig huske, at I skal like og subscribe, jo. Det er en rigtig god ting for mig. Så er jeg tilbage. Og jeg vil helt seriøst bare elske det. Det vil jeg. Så. Ja. Det er sygt fedt, at abonnere. Ja. Det var det fedeste i mit liv, altså. Jeg elsker det her. Ja. Men jeg synes sådan. Og det bliver fedt. Never gonna give. I kan selvfølgelig se, hvad jeg ser her lige nu. Det er musefar. Det er musefar. Det er, han bliver musefar, når han bliver stor. Om der. Ja, min far bliver allerede kaldt for musefar. Og min mor bliver kaldt for musemor. Hvad skal du hedde så? Ja, når min lille søster får børn, så skal jeg hedde Musse-onkel. Musse-onkel? Det er min plan. Det er min plan, der hedder Musse-onkel. Ja. Jeg hedder Musse-onkel på et tidspunkt. Jeg håber fuck mig, at min lille søster får børn, så jeg vil gerne hedde Musse-onkel. Jeg vil virkelig... Og jeg kan, så kan jeg hedde Musse-onkels bedste ven. Ja. Ja. For vi skal jo bo sammen alligevel, skal vi ikke det? Jeg håber, at der regner jeg med. Ja. Vi kommer bare til at spare så mange. Vi kommer alle sammen til at spare så mange penge på. Ja. Vi kommer begge to til at spare så mange penge på. Og hvis vi betaler for det hele sammen. Ja. Så vi betaler bare sådan en halvdel eller sådan noget. Ja, yeah, altså er huslejen, så betaler du til det for os, I know. Ja. Yeah. Jeg har højt op. Husk strategien, ikke land over bovenpå. Ja. Jeg kan godt være, at kommer til at knibe. Godt, ja, godt, kommer godt. Til at knibe det. Har det lige meget. Du kommer på mig. Jeg kommer. Jeg er så tæt på jorden. Den kan sige på mig, mener jeg. Ja, jeg er allerede dernede. Åh, jeg kommer. Der er nemlig shit. Han kan ramme. Så er det godt til dig. Shit. Gem dine granater. Han der. Kommer du hernede? Det er godt, det der. Du skal lige have bygget der for. Er du mad? Mig? Ja. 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 Og det er godt. Kom. Ja, det har jeg godt. Hvor er boss, mand? Er der? Vi gemmer sig bag i stadion. Hvad er den der? Han der. Nej, ja. Kom. Ja, kommer du ned til mig? Kom. Kom på plåret. Kommer du ned til mig? Er han død? Nej. Han er ramt på plåret.
geschnappt? Ja. So. So, auf den Gott, der no, no! Stimmt, das fällt oben. Und so ab again. Ich kann auch die Rampen. Hi? Das schneidet ihr. Dann spinn ich mit meinem Mann. Dann spinn ich mit meinem Mensch. Wer gerade? Well? Ich sitze im Gamerstuhl. Ja, kennst du das? Ja. Ja, sehe ich. Okay, okay. Ja, Leon, ja, Lude. Jetzt haben wir jetzt auf YouTube bei uns klemmen, oder? Oh ja, okay. Aber wenn wir mal Og jeg får også ordblind, ikke også? Nu kan jeg sætte også i det. Ja, men du skal jo bare se en, så bliver det bedre til engelsk. Jeg er over på Lars, hvis det er. Og mus. Jamen, jeg har faktisk svært nok med dansk i forvejen, ikke også? Ja, det er en guldpistol. Lilla. Jamen, kan du ikke se, at du rappede på den? Den er guld. Nå, nu kommer han vist. Så jeg har altid også kan få den. Nå, vi skal lige ned. Hej. Hej. Vi filmer lige nu. Åh, okay. Som I kan se min skærm. Altså, jeg filmer ikke med mobil eller noget. I kan også høre dig lige nu. Hej. Okay. Ja. Okay. Jeg siger lige nu. Hej. Oliver? Ja? Du er nødt til at hoppe på den anden lyde ting, det der er Oscar. Okay. Nej, så... Min UFO er bare kørt væk. Det kan jeg ikke lige nu. Jo, gør det. Hej. Hej, laver I nogle challenge, eller kom jeg bare ja, bare sådan ind? Ja, vi laver challenge, og så... Vi har sagt, at da du kom, så ville vi køre bodyguard challenge. Åh, hvad er bodyguard challenge? Kan du huske det? Nå, bodyguard challenge, nå... Ja. Hvad er bodyguard challenge? Fuck da. Det var godt klogt, jeg måtte godt med det. Nej, jeg dropte Lars. Hvornår kommer mus ned her, altså? So we talking Danish, or we talking engelsk? Ja, vi snakker dansk. Okay. Kom. Ich bin sie deutsch. Tal vi engelsk eller dansk? Dansk. Ich bin sie deutsch.
Oliver han snakker om, hvad det er. Så kan vi skifte til en anden lyd. Lukas, man vil gerne sige bandeord på her, eller? Nej. Det er lavt til børn, det her. Lukas, man vil gerne sige G-ordet. Hvad er G-ordet? G-A-Y. Okay, sådan der. Man vil gerne sige, åh, oh, okay, pis. Jeg vil lige have lavet en prank på mus. Hvad var det? Yeah. Altså, Lukas, Lukas, man vil gerne sige G-A-Y. Ordet. Nå, altså... Ja. Nej. Nå, okay. Det skal jo være lavt til børn. Nej. Lukas. Det her siger B. Ja, hvis du gør det, så bliver Kiko. B. Lad det lige til mig. Ej, det gør det ikke. Nej, Lukas, du kan bare lade være med at uploade videoen. Ja, men så skal vi starte hele forfra med. Men jeg kan godt finde Lukas. Lukas, jeg kan følge bandet, vil vi kun at sige et ord. Ja. Næ. Jamen, det gør du ikke. Nej, exactly, det kommer jeg ikke til at gøre. I'm not racist. Are you sure? Jeg har jo bare lade være. Yes. Nej, you're not sure. Det bliver så mange videre. Ja, vi laver sådan 45.000. Ja, vi bare lige laver sådan 30. Ja. Jeg vil lige kigge 2 sekunder. Jeg prøver at kigge til det. Nej, vi får lilla, bro. Bro, lige frem. Er det slet ikke, fordi der er en NPC på mig lige nu, så er der også folk her. Og så dør du ligesom Sarah. Sarah, mente jeg. Shout out til Sarah og Wesley Wood. Nah, I didn't give you permission to do that shit. Du skal give mig et shout out. Jamen det skal du ikke gøre. Det er dem der skal give mig et shout out. Hvis ja, exactly. Hvis der er nogen der skal give mig et shout out, så er det dem. Kom og hør op, Oliver. Kom så. Det har jo. Okay, det har vi her ballonen med. Jeg hopper ikke, og så får jeg en ballon. Hop lige, hop lige, hop lige. Fuck. Har du sat mig stokt, eller? Jeg ved ikke. Jeg sagde, jeg troede, man sagde, men ikke, hvor det var mærkeligt. Jeg sagde, jeg hælder dig. Hjælp mig. Nej, vent. Gør den klar. Lukas. Så kan du hjælpe mig, mens jeg var oppe i luften, sådan. 3, 2, 1. Nu skal vi vente 25 sekunder. Lukas. Ja. Son of a fish. Ja. Du har lige været blevet bandet der. Bandet lige frem. Ja, det er... Your whole career was bandet, if you said that one word. Det var en short career. Short... Short person. I wasn't about Lukas. To say G-E-A-person. Lukas. Lukas. What the fuck? Okay, hvis du siger, at jeg skal komme med dem, så skal du ikke sætte dem. Lukas sagde hans sløbjuice. Hans lille swirby, så skal du bare lige drikke. Du skal drikke hans lille swirby. Ja, hans swirby. Drikker hans swirbys. Okay, chitter. Altså, du skal bare ramme med ej, men jeg kommer til at bande, så jeg bander alt for meget. Nej, men... Nej. Nå. Nu kører vi bodyguard challenge. Liv. Jeg ved godt, hvad bodyguard challenge er. Bare roligt. Ja. Hvad? Er det ikke jer, der bodyguard? Hvem er bodyguard, og hvem er dronningen? Nej, jeg er kongen. Så siger de kongeskin på mig og Lukas, vi er, hvad nu det hedder, de blå bodyguards. De bodyguards, og jeg er kongen. Blå bodyguards. Eller hvad? Mm. Det er så godt, det her. Så siger de kongeskin på, i stedet for det der ulveskin. Ja, jeg er kongen. Ja, jeg har blå skin på. Shoutout til Sarah, Sarah og Wesley. Stop nu med det der!
Gå nu væk. Det giver bare shoutout. Ja, men det skal du ikke. Nej, præcis. Jeg tager ham her på. Jeg tager Biggie Boy på. Det er fandme et kongeskin her, hvor man er kongeskin. Så jeg må ikke give shoutout, eller hvad? Mhm. Shoutout til alle YouTuber i hver. Du stopper! Jeg siger ikke nogen navne, så. Og jeg skal tage pili på. Tag pili på. Vil du ikke have et andet skin? Nej, tag pili på! Og så skal jeg have fish sticks på. Jeg har fish sticks. Det er jeg har fish sticks på. Ja. Yeah. Ej, det er jeg glad med. Det er så meget nemmere at finde prinsesseskin end en ja, yeah, så nu bare på prinsesseskin på. Altså, det her det vil være mit kongeskin. Okay, så tager jeg en gamle mainskin på, okay? Ja. Nu har mit gamle mainskin på, så. Nu må jeg godt kaste kvist og sådan noget. Næ. Yeah. Det er så meget at holde det hele eller noget, og så kan jeg sådan noget. 2 sekunder, jeg skal lige knuse mine chips på så meget. Jeg må ikke gøre noget, jeg må ikke have nogen items, der kan skade folk på mig, eller hvad? Så. Så, jeg har lige smadret nogle gode chips her, så nu er det bare sådan en støv. Men så jeg må ikke holde nogen på dem, som kan skade andre folk. Nej. Okay. Du må høre en NPC. Ej, det er bare piger. Der kommer bare gående sådan her, og så sagde man, der er 2 ice-piger, der følger bag, der går bag mig. Ja. Nå, jeg ved, jeg har... Fuck, ja, det bliver godt. Ja, det bliver skudt vildt. Nå. Hold lige dem i gang, okay? Jeg kommer lige om lidt. Okay. Okay. Oscar, hvordan er det at være med på YouTube? Jeg har været på dem andre gange. Jeg har ikke. Jo, jeg har. Jeg er ikke været, hvordan er det at være på den her kanal? Jeg har spillet med Golden Jay. På Golden Jays kanal, eller hvad? Nej. Så er jeg tilbage? Nå, hej. Ja. Okay. Jeg tror lige, at vi ikke får en populær YouTube, men jeg kan gå på vores video, og det er fucking sådan lidt. Ej. Ej, det kunne faktisk være ret fedt. Jeg kunne sådan en lille stille og roligt stå. Oh ja. Det er mega city. Søst, Oliver, du siger, at stille og roligt til stedet, og så bliver du mega city. Ja. Der er der selv udstand. Vi skal lande helt stille og roligt sted. Lad os have mega city. Ja. Du har stille og roligt. Ej, det er. Okay, prøv at høre. Mega city. Forstår du ikke to ord? Hvordan? Det er lidt stille ordet. Hvad lander du der? Hvor fanden er det? Hvorfor er det meget flere end Bosk? Jeg lander på Bosk, mange tak. Hvor fanden skal jeg lande på Oscar eller Lukas? Du lander på Lukas. Nej, du lander på Oscar. Nej, du lander på ham. Lyt til mig, fordi at jeg er den, der ejer den her kanal. Til mig, Brunet. Jeg er meget sej. Du er manageren. Du er manageren, mate. Ja, exakt. Oscar, han er manager. Jeg er bare creator. Du er bare gjort. Jeg sagde ikke ordet færdig, skal du tænke over. Jeg sagde ikke ordet færdig. Du sjov bare det. Ja, vi gør det. Hvad? Du tager da lige en fisk, der er. Det er vanvittigt!
hjælper, hvis du kan. Jeg hjælper dig, hvis du kan. Ej, med Discord moderator. Nå, med Discord moderator. Jeg er i gang. Kom, du godt, det er mod. Vi prøver bare igen med mig, okay? Vi prøver bare igen med mig bagefter. Giv mig den SMG, giv mig den SMG bare. Giv mig den SMG, Oscar. Hjælp mig. Giv mig den goddamn chuck. Beskyt mig. Ej, nice hand. Fuck, hvor godt for mig. You haven't heard anything. Jeg kommer over til jer. Nej, du må ikke komme over til mig. Hvordan vil du komme? Du skal beskytte mig. Yeah! Yeah! Du smadrede noget herinde, så jeg dør nu. Der er mennesker på mig! Ja, jeg er død. Er jeg ikke død? Nej. Er jeg ikke død? Nej. Fuck, hvor er jeg heldig, mand. Er det virkelig det? Ja. Du er svag. Har du allerede lootet fucking Morten? Nej. Jeg har brugt det ude, jeg sad om på stolen. Hvad fanden har jeg så? Det ved jeg ikke. Lukas, du bandede. Ja, så gør vi bare sådan, at den ikke er lavet til børn. Ej, børn kan godt holde til at Ja, i forhold til hvad børn siger nu om dagen. Lukas. I forhold til hvad børn siger nu om dagen, ikke? Ja, så kan vi godt holde til en lille F ting. Fuck. Ah, stop that. Ikke, at det er en af de røde, de siger. Nej. I kissed my mom. I kissed my mom goodbye, Otter. I kissed my mom's cheeks. I don't think you know what cheeks means. Nah, that's not the butt. I mean the cheek, don't you know what a cheek is? No, the one next to her mouth. Yeah, that's a cheek. Oh yeah, that's a cheek. Why the hell are we even speaking English? Small kids need to understand us, and why the hell are we so fucking English? Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare at tage et big sheet, og så sidder det bare. Ja. Jeg har ikke nogen våben, så jeg kan ikke forklare. Okay, så find nogle våben. Magali ligger et våben lige der. Jeg har ikke gode våben. Nå, det er sgu da rigtigt. Ej, hvor... Du skal nok bruge det løs, hver mus. Ja, nej, det må... Han må sgu da ikke angribe folk. Nej, men han må sgu væk folk. Min er længere end din. Lukas. Ja. Jeg har 3 ord for dig. WTF. Ja, min er længere end din. Jeg har jo et lysvær, du har ikke. What the fuck? Du skal beskytte mig, når jeg går næste lysvær. Nej. For jeg tager det. What the fuck? Du er det mig, som du tager det. Lukas, hør du det? Han tager det. Hallo, Oliver! Kækket! Du bliver kækket! Farvel, Oliver! Banet! Farvel! Ja, men du bliver bandet, du bliver bandet. Du burde være en derovre. Du må ikke kæmpe det, du bliver bandet, bro. Du bliver bandet. Farvel. Kom, Tilly, vi går vores egen vej. Du er Oscar, du er Oscar. Du er så WTF. Oscar, ja, jeg sagde WTF. Ja, og så sagde du what, og så F-ordet, og så... Nej, what the, og så F-ordet. Ja. vi lavede bare sådan, om vi sådan aldrig nåede sådan banner, ikke? Ja. Og det var sådan helt vanvittigt. Ej, det var slet ikke rigtigt.
Han er blevet meget om for det vidste der. Han er faktisk blevet afvist der. Okay, godt for dig. Fuck, he's safe, man. Jeg er skyld, hvis jeg dør. Fej, når du! Du kan bare slå til den. Slå til den. Det får du. Ja. Fuck sake, man. Lukas! Ja? Se lige for F-ordet også at se. Gjorde jeg? Ja. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Jo! Jeg er en sniper. Help me, daddies. That's not a curse word. Help me, daddies. Please help me, daddies. Daddies! Didn't help me! Jeg er død. Ja, jeg er død. Ja, vi er død. Ja, vi er død. Ja. Se, så kan du jo lave gritty and bare gem dig, min ven. Så det var så meget, min ven. Ja, det er så meget rigtigt. Ja, så meget. Det siger mig bare. Ja, gem dig for hunden, der dronning. Queen Elizabeth! Han løber der. Dronning, du kan godt. Nej, Queen Elizabeth dør lidt ligesom Molly, hvor han dør om lidt. Lukas? Mm? Du ved godt, det gælder bare som racist joke. Why can't UK people and USA people play chess? Because one of them lost the queen and one of them lost two towers. Du kan simpelthen have Great Britain. Hvad? Du mener Great Britain. England. UK, United Kingdom. UK, United Kingdom, ja. Så gæs, vi sniger os. Sleeper. Tag de der flashes, der er de fucking over bare. Lukas! Ja. Wow. De er F-ordet, overpowered. Jeg sagde, de er overpowered, sagde jeg. Nu sagde de er F-ordet. Hvis ikke vi vil med at bande, så bander jeg kraftedeme også June. Det kunne lige så fint. You end god. Hvis jeg bliver bandet, og jeg siger noget, så siger jeg, you net. No! Lukas, hvis jeg siger, at du bliver bandet om 3 dage, det var sådan en sidste store. Nu! Lukas, vi går bare sådan der, nej, den er ikke lavet til børn. Lukas. Ja. Du ved, at det der ord, det er bare bandet over det hele. Ja. Lukas, jeg vil nok sætte dig ud af bilen. Jeg er sort, by the way. Jeg er sort, jeg har en wordpass. Jeg har en wordpass. Lukas, hvis jeg kunne filme... Hvor er nogen mus? Må jeg få splashesene? Tak. Jeg vil gerne have alle sammen. Mus. Du får dem nemlig efter. Giv mig hjem. Jeg prøver at bruge den der flashes der. Tak. Og så... Ej, og... Nej, jeg sagde ikke lige... Nå, fordi at jeg har måske hacket filerne i Fortnite. Har du? Hacker du? Nej. Nækker du? Jeg synes... Næh. Næh, er det en sag? Jeg bliver sgu på. Er det en sag? Jeg er sgu dade. Au, han er fucking hård varm, ham der. Så dør jeg! Flippity floppity igen, altså. Hvorfor? Men jeg er sort, by the way. Jeg behøver ikke at tænke på det. Please ikke kigge på min shorts, okay? Nej, men jeg har en wordpass. Det var en mission, der vinder, der gav mig den. Du har ikke eller man skulle sige
Hvad? Hvad? Ja, ja, vi er hacking. Døde. We are hacking! Nå, okay, tak for den her video, søs. Ja. Min ordning som bodyguard, søs. Jeg siger ham som en engang.